Vi er pionererne inden for produktion af beton, med rødder helt tilbage til 1935. De første betonelementer forlod vores fabrikker tilbage i begyndelsen af 60'erne, og siden har vi optimeret og forfinet processen, produktionen og produktet. Vores ihærdige arbejde har bragt os langt. Vi er i dag Danmarks største leverandør af betonelementer. Viden og erfaring er vores styrke. Der hersker mange myter og uheldige opfattelser af beton som byggemateriale. Men faktisk har beton en særlig positiv indvirkning på indeklimaet. Beton består af 100% naturlige materialer. Vand, sand, sten og cement. Beton kan ikke angribes af fugt, råd og svamp og sikrer dig et sundt indeklima. Beton giver det optimale indeklima for dig og din familie. Og betonelementerne fra CRH Concrete bærer også som de første i Danmark dansk indeklimamærket. Betonelementerne optager og holder på varmen. Denne varme afgives gradvis i løbet af aftentimerne og sikrer derfor et markant mindre temperaturudsving i din bolig til glæde og gavn for dit velvære og ikke mindst din varmeregning. Med betonelementer kan du let og enkelt etablere et lavenergihus til stor gavn for miljøet og din pengepung. Bygger du med betonelementer, behøver du ikke længere at skrue ned for lyden, hvis din musiksmag forstyrrer resten af huset. Du kan ganske enkelt nøjes med at lukke døren. Som en ekstra bonus er betons lydisolerende egenskaber helt unikke. Du opnår den højeste brandsikkerhed ved at bo i beton. Beton kan nemlig ikke brænde. Det giver den bedste tryghed for din familie og dig, hvis uheldet skulle være ude. I produktionen af elementerne tilpasser vi alt efter dine og din arkitekts ønsker. Vi skræddersyr elementerne efter jeres ønsker om placering af døre, vinduer osv. Og ikke mindst installationer i huset. Alle installationer er planlagte og støbes sammen ned i betonelementet. Herved spares kostbar tid på byggepladsen til stor fordel for dit byggeri og din økonomi. Vi forbereder os helt ned til mindste detalje. Derfor kan vi faktisk montere råhuset på bare en enkelt dag. Den samlede byggetid afkortes væsentligt, da håndværkerne kan komme til langt hurtigere, og huset kan lukkes allerede tidligt i byggefasen. Byg din drøm. Byg sundt, solidt og miljørigtigt. Stå stærkt. Det gør vi.